Halløj så derude, jeg hedder Mester Utroli, og jeg vil nu vise dig, hvordan du bliver YouTuber. Først skal du vælge et godt YouTuber-navn. Det skal være noget, der er nemt at huske, eller noget, der lyder godt. Folk finder nemlig aldrig en YouTube-kanal, der for eksempel hedder sådan noget her. Du kunne også bare hedde dit rigtige navn. Det er helt op til dig. Derefter kunne det være fedt med et sejt profilbillede og banner. Igen skal det være noget, der fanger øjet, så du må godt være lidt kreativ. Husk, der er tusindvis af andre YouTubere, der prøver at blive opdaget, så se om du kan skille dig mere ud. Nu kommer vi til den vigtige del, nemlig videoerne. Hvis du gerne vil være stor på YouTube, så skal du også uploade mange videoer. Og når jeg siger mange, så mener jeg rigtig mange. Forvent ikke, at de første videoer, du uploader, går viralt. Det kan nemlig tage lang tid at opbygge en kanal og gro et publikum. Nogle af de største YouTubere brugte år på at opnå det, de har i dag. Bare fokuser på at lave videoer, som du godt kan lide at lave. For det vigtigste er, at du har det sjovt, når du gør det. YouTube belønner også folk, der uploader tit. Så jo oftere du uploader, jo større chance er der for, at du dukker op på nogens YouTube-side. Det betyder dog stadig, at du skal gøre dig umage og bruge tid på at lave gode videoer. Så er det også altid godt at have en god titel på sin video. En titel som 22. januar 2022 virker bare ikke, selvom det er en ret sej dato. Bare lav en titel, som du selv vil klikke på. Hvad er en god titel uden et smukt thumbnail? Et screenshot fra din video duer ikke altid, så hvad med et spændende billede, der fanger folks opmærksomhed? Det er jo for det meste det første, som folk ser. Et andet godt tip til at vokse din kanal kan være at collab med andre YouTubere. Det behøver ikke at være Nikki Topgaard eller Alexander Hu, som du collaber med. Andre små YouTubere som en selv vil sikkert elske at collab, og så er det også en god måde at få subscribers på. En hemmelig og meget kraftfuld metode er at subscribe til denne kanal. Hvorfor, tænker du nok? Jo, det er fordi, at jeg flere gange om ugen giver et shoutout til en person i min kommentar, som svarer rigtigt på en quiz. Så du har chancen for at komme med i min video og få et shoutout til din kanal. Så husk at subscribe til Mester Utrolig, så du kan svare på quizzen. Men det var alt for denne video. Tjek lige de her videoer ud, hvor jeg lærer dig, hvordan du gør alt muligt andet. Som for eksempel, hvordan du vinder i kryds og bolle eller i sten, saks, papir. Men jeg håber, du har nyttet at se med. Og så ses vi i den næste utrolige video.